Hallo YouTube. Jeg er gået i gang med de snart sidste forberedelser på den her ting, jeg vil have lavet. Det klør mit øre. Det er snart taget mig en uges tid. Og det... Yeah. Der lige skal rettes. Ellers er jeg faktisk ved at være helt. Så har du den. Så skal det gøre sådan der. Hvordan skal jeg vise det her? Jeg gør bare sådan der. Nu skal jeg bare stå på en rød blok. Det tror jeg godt folk kan forstå. Nå. Det var fint nu. Som jeg vil sige, så er jeg meget snart færdig. Og det er vi er glade for jeg vil godt i gang med noget nyt og få lagt det her ud. Sådan I kan hente det. Prøv det. Så jeg skal faktisk bare have den anden elevator til du også, så er elevatorerne færdige. Næsten. Ja, jeg mener næsten, fordi den anden den er ikke helt færdig nu. Der mangler lige stadig noget i toppen. Men ellers bliver det er det, der mangler. Så som I kan se, så er det hele ved at tage form. Jeg er ved at blive færdig med at få det dækket af. Systemet duer. Den er klar. Tjek. Det er små ting, jeg mangler nu. Så nu skal jeg bare til at huske noget. Husk at sætte det over. Du har 2 op. Men hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal smide på den ud over det her, så skriv dem lige. Jeg er næsten færdig, som I må meget gerne snart sige dem. Så det bliver lidt lettere for mig at nå det. For lavet. Men jeg sætter sidste sekunder, så der egentlig skriver, husk nu at prøve at du kan prøve at lave det der. Ups, ja, det får jeg nok lidt svært ved at nå. Ja, sådan der. Sådan der. Let's test it. Der skal noget delay på. Prøv lige at give den fuld. Se om det var bedre. Så man ikke når hele vejen derop. Hvorfor ikke det? Nå, det må jeg lige finde ud af. Det er nok alt det, jeg havde vist i den her opdateringsvideo. Og så vil jeg vise en lidt længere frem, når jeg næsten er blevet færdig med det. Ja. Vi ses, når det er gået lidt længere tid. Hej!